hedder Lea, og i dag er det den 31. august, og vi skal til Island på mandag. Og jeg glæder mig mega meget, fordi at vi skal se gejser op i bjergene og se vulkan og alt muligt, og det bliver bare så vildt, og i den blå lagune. Oh my god, vi er inde i gletsjeren lige nu, og det er det sejeste indtil videre. Det har bare været en mega god tur. Og sådan, ja, jeg havde faktisk lidt forventninger om, at den her tur måske ikke ville blive sådan helt så god faktisk. Fordi jeg synes, det var lidt grænseoverskridende at bruge hjemmefra med mennesker. Men jeg synes faktisk, den har været mega god. Jeg glæder mig så meget til, at de kommer til Danmark. Altså, jeg kan slet ikke vente. Det bliver så fedt. Og jeg savner dem allerede helt vildt meget. Men det bliver så fedt, og det har seriøst været den bedste uge. Okay, det er i dag mandag den 18. september, og klokken er 3:15, og jeg skal snart til kor. Og så efter det, så skal jeg ned på banegården og mødes med mine islandske makker. Og en Nyborg. And that's it. Okay, nu er vi normal. Ja, alle islænderne. Og de synes, det er så fedt, fordi de ikke har det i deres eget land. De synes, det er så sejt. Ja, de går rundt og kigger. De synes, det er så sejt. Det er så spændende, det her. Ja, og billigt. Okay, nu er vi inde i Randers Regnskov. Og vores islænder, de synes, at det her det er vildt spændende, fordi de ikke har sådan noget her. De har heller ikke så meget sådan skov, og jamen, de synes, det er så spændende, det her. Okay, vi er kommet hjem fra skole, og klokken er lidt over 7, tror jeg. Og nu bliver vi snart hentet af Estrid, fordi vi skal ned i byen sammen med vores makre på Operaen, og så skal vi spille nogle spil og måske have noget mad. Ja, og vi glæder os mega meget. Og måske skal vi på ismejeri bagefter, men det er vi ikke helt sikre på. Okay, vi har lige været inde på Operaen, og vi går sammen med nogle af vores islandske venner. Og nu er vi sådan i gang med at gå rundt i byen og bare sådan vise dem nogle af de ting, der ikke er blevet fortalt noget om. Og så tror jeg bare, vi tager hjem bagefter. Jeg ved det faktisk ikke helt. Okay. Vi er nede på Tronholm lige nu. Og nu sidder de bare på broen. Det er, får du den godt lige?
Det er mega hyggeligt. Nu er vi på arbejde. Vi er i arbejdslivet. Ja, og vi er oppe i regnbuen lige nu. Og vi kan kigge ud over hele byen. Og det er bare mega flot. Okay, nu er vi nede i byen. Og vi er sammen med nogle af vores islandske makre. Og vi skal snart tage is, tror jeg. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Det er Bella, der er lige... Bella, hvorfor siger du ikke noget? Er du okay? Okay, we just went to Legoland. And did you think it was funny? Yeah. Funny. Did you like try a lot of like different roller coasters? Yeah, all of them. All of them? Yep. Well, do you like the trip so far? Like Denmark and everything? Yeah, really. The weather has been so good. Sometimes. Sometimes. It's raining all the time. But yeah. Are you excited for the party at the school tonight? Yeah. Vi er på banegården, og vi skal snart til at sige farvel til vores makre. Og vi er mega trætte, og det tror jeg faktisk også, de er. Jeg er lige kommet hjem fra banegården. Og det var altså lidt trist. Og det var mega hyggeligt. Altså jeg er så glad for, at vi har sådan fået den her oplevelse. Ja, jeg kommer til at savne dem ret meget. Men jeg håber bare, at de får en god flyvetur. Og det var mega hyggeligt.